svært det her. Jeg kan godt fortælle jer, at jeg er faktisk blevet studentermedhjælper ved en gartner. Ja, det er sådan set ikke, fordi jeg er student, men jeg er egentlig boglig begavet, fordi jeg har taget reoleksamen. Og jeg har så fået jobbet med at fjerne ukrudt. Og det første ukrudt, jeg vil fjerne, det er det her træ. Det er eddermame ulækkert, det er, prøv at se, det her store byller alle vejen. Simpelthen for os, hvad? I skal komme i tobaksgården. Til sommersjov. I skal komme i tobaksgården. I skal komme i tobaksgården til sommer. Når vi nok laver om. Vi laver det ikke om. Stop det. Ja, stop. Nu lægger det ikke på ulykken, ikke til.